to nuller, 22 to nuller. Jeg har aldrig spist salat. Jeg har også salat. Der er ikke så meget at sige det. Altså, vi har spist. Jeg bliver bare irriteret, når nogen kommer, sådan, når vi spiser sådan, der kommer med den største, du ved, tallerken med salat. Og jeg tænker, hvorfor? Det der Benjamin her på tiden, han kommer god med salat. Jeg tænker sådan, at smide det der ud, mand. Tripper sig det der salat hele tiden, mand. Jeg synes, salat er okay, hvis det er på en pizza. Mm. Really? Oh. Salat er okay, hvis det er shawarma. Shawarma, salat, dressing, bang, så er det fint. Nej. Yeah, men, så kan man føle sig lidt sund, du ved, sådan, at der er salat på, det er fint. Ja, det er det. Men bare kom med en tallerken med salat alene. Why? Hvorfor? Det der, prøver det at imponere nogen, eller hvad? Galt, man. Jeg har det sådan der. Hvis du har det godt med at spise shawarma, så spis det. Har du det godt med at spise salat, så vær som de der andre. Nej, men skal du ikke spise det. Skal ikke spise det. Spis det, når du er alene, eller så. Du skal ikke spise det, når du er sammen med mig. Jeg har spist måske 30 gange med Danny udenfor. Og jeg spiser, jeg sidder altid ved siden af ham, når vi spiser her sammen. Jeg har aldrig set ham spise salat. Du ved, nogle gange kommer der bare lige lidt, du ved, et gurk ud. Du har aldrig set det. Bare lige så, men det ser lidt sundt ud. Ja, man sætter gurk på tallerkenen. Folk overdriver det med rigtig meget salat og sådan noget. Spiller det ikke også? Ja, jeg ved ikke, hvad der sker for folk om. Det er præcis, folk prøver at give liv for. Ja, nye tider. For alle tror, at de bare lige pludselig står og kan spille fuldstændig hjerne, fordi de bare spiser salat eller sådan noget. Send your head, baby. Rulle brødder op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygger op i huset. Styrketræning er på. For nogen her? Nej, men styrketræning er det. Det er galt jo. Det er, hvor du viser, hvad body du er på banen efterbygende. Jeg har det sådan der. Du kan være den bedste i styrkerummet. Og hvis du ikke viser noget i kampen, så kan det være lige meget. Og man træner hver dag. Folk skubber ham væk alligevel. Jamen, jeg har sagt, der er ikke en, der skubber væk på noget tidspunkt. Der er ikke en, der skubber væk på noget tidspunkt. Bare lige tænk over det. Ja, det er rigtigt nok faktisk. Der er en træning på et tidspunkt med ungdomslandsholdet. Mig og Just i en duel. Jeg ser, han kommer fra siden af mig, og jeg tænker, okay, Jus, han er sikkert meget body, så jeg skal være klar her. Så jeg ender med at kære mig bare lidt. Spørg, hvad der sker. Han flyver ned, og han ruller rundt 3-4 gange. Så kommer han op. Wow, shit, Danne, du er fuld body. Hvad sker der? Sådan. Jeg tror, jeg laver sjov nu, men det gør jeg ikke. Ja, ja, men lad mig lige fortælle noget. Vi træner, jeg tror, det er dagen efter en kamp eller sådan noget. Man giver liv, man slapper af, det er opvarmning, bro. Vi spiller sådan et slidt spil, man kæmper og løber, så slap af, det er bare træning, bro. Nu skubber man bare væk, og han tænker, wow. Det er fordi, jeg har det sådan der, når jeg overfor nogen, jeg godt kan lide og sådan noget, så kan jeg ikke lide at få dem til at se dårligt ud og sådan der. Og for at være ærlig, det er det samme med mig. Jeg gav mig ikke sådan der 100%. Jeg vil bare lige, lad mig spille, du er en eller anden. Nej, jeg vil bare ind og markere hurtigt. Gå ind og gå mod corner, spiser ja, jeg spiser ham også, mand. Bare lige ind og markere. Bare, var det 70% eller sådan noget? Flyver han bare? Shit, slap af, bro. Jeg skal nok lade mig gå ind i det sådan der med. Så griner Daniel svømmer. Men var ikke det, der skete, ærligt? Det er bare lige så overdriver. Ærligt, jeg indrømmer, at jeg faldt. Så det er der fire ruller fire gange. Jeg står med at putte salt og peber. To gange. Rulle du ikke? Du ruller rundt. Nej, jeg røg ind i stolpen. Hvis der var en stolpe, var du røg ind i den. Jeg vælte stolpen. Løgner med ham. Rulle brødder op i nat. Indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygger op i huset. Det der Facebook, det er taget liv af folk. Man sletter den. Man siger, man ikke vil have Facebook, men man sletter den. Der går 10 minutter med at aktivere den. Du, der står alt på Facebook, man. Men det er bare sådan, når du ikke ved, hvad du skal lave, så er det bare Facebook. Stener du bare alle mulige videoer. Du ser de samme videoer hele tiden. Ham, der er genial idé, han er bare blevet dilliardær nu. Dilliardær, galt ord. Men tidsfordriv, Facebook, det sgu meget fint. Ja, det er jo selvfølgelig et godt sted hvis at kommunikere med folk, du ser, som måske er i et andet land eller bor i et andet sted. Men man dræbte meget i starten Facebook, nu er det mere Instagram, der tager over, ikke? Jeg synes alt det der, det har taget overhånd, synes jeg. Hmm. Ikke fordi vi ikke bruger det, men jeg synes bare, at selvom nu skriver man kun med folk, det er ikke fordi du bare, altså,
når du skriver med folk, det er ikke alle, du har numrene på, så er det bare Facebook, du skriver til folk, er det rent? Altså. Ja, men folk også begyndt at skrive på Insta direkte og sådan ligesom hele min DM, hva? Ja. Men ja, Insta direkte mere. Er det ikke med Geese, hvis du skriver til Geese eller hvad? Ja, jeg ved ikke med dig, men jeg har fans. Der er mange, der stiller mig spørgsmål. Du svarer alle dine fans. Nej. Godt. Svar dem, som stiller nogle ordentlige spørgsmål. Ej, jeg bruger ikke det der DM'er. Du er et liv at give dig det ord, ja. Danny boy. Yes.